Heinz? Ja? Hast du Lied oben? Ja, selvfølgelig. Kom indenfor. Jeg har lige fået fat i sådan en sælsom fyr her fra TV-shoppen. Ja, det er. Ja. Den har du da godt tag på. Ja, den kan give nogle muller, den der. Ja? Ej, Hans. Jeg har lige haft idræt der med 7. B. Ja, ja. Hvad laver I for tiden? Vi spiller rundbold. Ja. Ej, så ved du, jeg har den der ordning der med Habibi. Ja. Han bader ind med mig jo. Ja, men det synes jeg, det er fint. Ja. Jeg respekterer hans kultur også jo. Nej, men det er bare... Han stiger sådan. Og din tissemand. Ja. Det er også spændende i den alder der. Du er jo en veludrustet herre, Jon. Det er jeg. Ja. Men det blev bare for meget for mig, der. Hvordan for meget? Ja. Jeg kom til at vappe ham en. Hvad? Har du slået Habibi? Ja, det kan du også sige, tro. Det kan du simpelthen ikke være bekendt, Jon. Søde Habibi. Nej. Der bliver du altså nok nødt til at give en undskyldning. Ja, selvfølgelig. Det vil jeg sætte pris på, Jon. Ja, skal jeg da. Men han er løbet hjem til hans forældre nu, jo. Det kan jeg da godt forstå. Ja. Du sådan går og slår ham. Forældrene, de vil jo komme med en officiel klage til Søndergaard. Til Søndergaard? Ja. Den er jo straks værre. Ja. Jeg tænkte på, har du ikke mulighed for lige at ringe til dem og lige glatte lidt ud der? Jo, men problemet det er jo, de er meget stejle med sådan nogle æresbegreber der. Mm. Det tror jeg altså ikke lige... Der er jo det der med Habibi, han sidder og tegner det der åndssvage, han flyver og danser. Ja, han har da en livlig fantasi, søde Habibi. Men kunne vi så ikke sige, at Habibi har svært ved at skelne mellem, hvad der lige er fantasi og virkelighed der? Det kunne man jo selvfølgelig gøre. Kunne vi gøre sådan, Hans? Det kigger jeg på. Tak for det, Hans. Vi må jo hjælpe hinanden, Jon. Ja, det. Men Jon, har du mere kød tilbage op fra Ivan? Ja, jeg er rigelig. Ja, men du kigger da bare om, hvis der... I aften? Ja, ja.